Hej, velkommen til Lemcool Photo Photography. Det er min egen lille YouTube-kanal, som jeg er ved at starte op. Og her der vil jeg jo gerne kunne præsentere noget af mit værk, det jeg laver, og nogle andre småting, som jeg synes kunne være meget interessant. Jeg vil blandt andet lave måske noget vlogs, hvor jeg fortæller lidt om dagligdagen, og nogle livestreaming af et eller andet shoot, eller hvordan jeg retoucherer et billede. Derudover vil jeg lægge nogle små bidder op af nogle små videoer med små tips på til Photoshop og Lightroom, som forklarer på min egen måde, hvordan jeg gør tingene. Og så vil jeg også lægge om nogle små tips til fotografering og andre tutorials, for eksempel med hvordan jeg retoucherer et landskabsbillede, produktbillede, måske hvordan jeg tager det, og viser måske en lille video af, hvordan jeg opsætningen til tingene er. Men vi skal jo så huske at subscribe, hvis man vil have en del i det, og have noget at kan se dem her. Og eventuelt også like en video, hvis du synes den er brugbar i dit private arbejde. Den første serie, det er med retouchering af et portræt. Og det har jeg tænkt mig, at jeg har et billede her, som jeg taget for et stykke tid siden. Og med det vil jeg vise nogle små how-tos, hvordan jeg retoucherer et billede til, hvordan jeg godt kan lide at se det. Og jeg kunne forestille mig, at jeg starter med øjnene, og så med huden, og en anden baggrund. Justerer lidt med fejl og mangler på billedet. For eksempel håret heroppe, få det fjernet, eller lave på en anden måde, så det ser ser godt ud og naturligt ud. Men mere om det senere. Så husk at subscribe. Så får du at vide med det samme, når den første video kommer op. Og eventuelt like en video, hvis du synes den er brugbar. Så hej indtil vi ses igen.